drama Jane. Skal jeg virkelig stå og disse en københavner-pige, eller prøver at score dig? Jeg elsker piger, der hedder Ditte, men der er for mange af dem, der er beskidte i deres fitte. Ja, det er sådan det går, jeg er nede med at grine. Smid lige hulen, for jeg er nede med en blondine. Ja, alle ved, at jeg rocker hip-hoppen. Jeg elsker blondiner, specielt hvis de er blond over hele kroppen. Ja, det er sådan det går, så jeg ryger den fed. Hvad så gør Ditte? Jeg er her god til at gå ned. Ja, skal jeg virkelig stå og charmere dig? Og stå og blakke om, hvordan jeg vil imponere dig? Jo, alle ved, jeg er nede med mine homeboys. Vi kan tage en tur til Aarhus i min Rolls Royce. Jo, alle ved, at jeg rocker det der blodbad, fordi der er meget federe uden for hovedstaden. Yeah, så alle ved, at jeg bringer drama. Jeg synes, du ikke er sexet, jeg elsker piger fra Amager. Jo, alle ved, at jeg elsker piger fra Amager, fordi dem fra Amager, de er bare lidt strammere. Jo, alle ved, at jeg giver den gas. Hey, jo, det går stik, du ikke er for stram, for så er der ikke plads. Jo, det er sådan det går, alle ved, jeg skriver tekster, nej, jeg er en rimelig romantisk fyr. Jeg sørger for, at du ikke flækker. Ja, tak, Ditte. Hvordan var det? Det var sgu meget godt. Det var ret godt. Næste bejler, han hedder Mikkel. Hej, jeg hedder Mikkel. Hej. Har du noget, du godt kunne tænke dig? Det kan være, vil du lige have din hund tilbage? Bare sådan. Så god undskyld. Har du noget, du gerne vil spørge Mikkel om? Jeg har en meget streng storebror, der hedder Anders. Og hvordan vil du imponere ham? Rigtig godt. Hvordan vil du imponere strenge storebror Anders fra Vestamager, vel at mærke? Okay. Der er 60 sekunder, værsgo! Jo, jeg håber ikke, Anders han skal fra sig, for jeg hørte så rimelig meget fra sig over på Amager. Jo, men jeg tør ikke batte, men jeg håber ikke, din storebror er Anders Madsen. Jo, fordi så han vist ikke så voksen, så tror jeg rent faktisk, han går mig til hoften. Jo, og Mikkel har de vilde lyster. Jeg vil sige, hej Anders, hvordan imponerer jeg dig med din lille søster? Jo, blandt andet vil ikke at kalde hende kællinger. Fortæl om alle de 4 stillinger vi lavede forfra og bagfra. Hun var fra Amager, men jeg er fra Brøndshøj, så du kan kalde mig taber. Jo, jeg gør ingenting mere. Jeg er måske fra Brøndshøj, men jeg er stadig ikke fra Tingbjerg. Jo, så jeg står på din mikrofon og imponerer din bror ved at Brøndshøj rykket op i 1. division. Nej, men bare fordi jeg stod stolt. Prøv at imponere din bror ved at sige, jeg ved noget om fodbold. Jo, jeg må være den store nar. Jeg vil gerne score dig. Imponere din mor, din bror og din far. Jo, jeg gør det med vilje. Jeg vil gerne imponere hele din familie. Jo, for Amager har de smarteste piger. Jeg imponerer Langeland, når du viser dem dit Amager-gevir. Ja, tak. Skal vi hilse på næste bejler, næste håbefulde rapper? Fantomet med Ditte. Nå, Ditte, hvad vil du gerne vide om Fantomet? Jamen, vi kører lige familiestilen her. Jeg har en super fræk søster. Og hvordan vil du lige score hende? Hun hedder Julie. Hun kommer fra Vestamager. Også fra Amager. Julie, også fra Vestamager, søster til Ditte. Hvordan vil du score hende? Der har allerede været 2 rapper, men ingen af de 2 rapper kommer fra Amager. Og jeg kommer fra Amager, jeg er vokset op på Bryggen. Vi skal ikke tale sammen, vi kan knippe sammen i min samtalekøkken. Yeah, det er klart, jeg også lyster som alle andre, men vi kan også godt knippe med din søster. Ja, jo, det er klart, at så kysser I sammen. Jeg er sammen med din søster, hvis din søster er stram. Yeah, dens bedste rapper hed Fantomet, og han kom lige fra Amager. Yes, det er klart, jeg er lige klart, det nu er større. Vi kan knippe på Amager ud i klub 47. Yeah, du kan sige, jeg er din gud. Knip ud på Amager, vi kan tage metroen derud. Og bagefter vil du ikke tage hjem igen. Du skal ikke være en penneven. Du bliver i min lejlighed, hvis jeg knip igen og igen. Og nej, det er ikke nogen negativitet, det er det vel. Vi skal knip, det skal ikke være en søster, det skal være dig selv. Men bare tag din søster med, så kan jeg knippe med dig og hende efter en og få noget at kysse med. Jo, det er ikke bedste på scenen, at vi er enige om, at 2 huller, det er bedre end 1. Yeah. Og hun var med med de stram, der både en røv og en fisse, det for de var 4 til sammen. Fantomet! Ja, der bliver gået til Ståle her. De der sidste rapper, han hedder PB, han står lige der. Woo! Okay, Ditte, har du et spørgsmål til PB? Hvordan vil du imponere mig rigtig fræk på min fødselsdag? Hvordan skulle Dittes fødselsdag ligesom skydes af, PB? Du har 60 sekunder. Beat for DJ Noise. Jo.
på, at jeg er en sød fyr, der faktisk er blødere end et bloddyr. Yeah, jeg er sgu da lidt af en vatpik, men vi kan holde hånden sammen, mens vi drejer til Titanic. Jeg vil ikke give dig kølleslag, jeg vil bare kysse dig blidt på din fødselsdag. Du ved jeg er nede med dig, Ditte. Hvis du til SM kan jeg slå dig til dine knor er slidte. Men det håber jeg ikke du vil have, fordi så bliver det da i det hele taget en rimelig trippet dag. Ja, du kan forstå på jargonen, at du er nede med en rapper, der står og holder dig i hånden. Og jeg er nede med en Amagerpige, for en Amagerpige er nede med hjemmebrænderi. Ja, jeg er nede med en Amagerpige, bare det ikke er sådan en, der har været i et hus med trammer i. Jeg kan godt lide dig, så det er klart jeg vil imponere dig og egentlig ikke opgive dig. Ja, jeg har en vild smag, jeg lægger mig på knæ, siger når det er din fødselsdag, så er det din dag. Nå, Ditte, først satan, hvad siger du til det, hvordan var det? Ja, det var skide godt. Var det ikke bare fantastisk? Nej. Altså jeg ved det kan være svært, men hvis du nu skulle udpege, og det skal du, en af de her 4 bejlere, som lige formår at røre dig det der helt specielle sted inde i, hvor du lige har det der bløde punkt, som muligvis gør, at du lige bliver en lille smule mere, ja det ved jeg ikke snart, men hvem skulle det så være, det der? Ja, men det må næsten være vores ven fra Vestamager nummer 3. Fantomet! Giv Fantomet en stor